Lillebjerg Erhvervshus er et moderne kontorhus med professionelle faciliteter. Et domicil i Lillebjerg Erhvervshus giver din virksomhed nogle unikke rammer. Lejemål fås fra enkeltmandskontorer til større lejemål, der kan indrettes helt efter dit behov. Som lejer får du adgang til et innovativt netværk blandt husets mange erhvervsvirksomheder. Vi tilbyder god infrastruktur med gratis parkering og kun få minutter til motorveje. Se mere på killebjerg.com eller kontakt Leo Henriksen på 28 30 60 00 og få mere information.